Manifest dreams with focus, intention, and positivity. Turn thoughts into your reality. Harness your thoughts to manifest success and love. Empower your life journey. Så blev det tirsdag igen, og klokken 19.30, og Dorte er klar med strik og snak, og hun fortæller selv om, hvad det handler om i dag. Ja, og det handler om at manifestere. Det er noget, vi alle sammen gør. Så allerførst, så vil jeg gerne afmystificere det. Og at manifestere, hvad vil det egentlig sige? Og det har jeg spurgt ChatGPT om i dag. Så nu vil jeg lige lægge mit striktøj, og så skal I bare høre. På mit spørgsmål, hvad betyder det at manifestere, svarer ChatGPT. At manifestere betyder at gøre noget konkret eller synligt, som først var en idé, en tanke eller en følelse. Det bruges ofte i forbindelse med at tiltrække eller skabe det, som man ønsker, ved at fokusere på sine tanker, følelser og handlinger. I populær psykologi og selvudvikling handler det om at bruge positiv tankegang, visualisering eller intention for at opnå personlige mål eller ønsker, som for eksempel succes, kærlighed eller økonomisk velstand. Begrebet stammer fra idéer om, at vores tanker og følelser kan påvirke vores virkelighed. Det var ChatGPT's svar på mit spørgsmål. Og så vil jeg gerne sætte rigtig mange flere ord på det. Jeg vil gerne komme med nogle konkrete eksempler. Og nu skal jeg lige have fat i min striktøj, fordi så taler man bare så godt. Jeg har altid manifesteret i mit liv. Jeg vidste bare ikke, at det var det, jeg gjorde. Og det gør vi alle sammen. Og der er stadigvæk rigtig mange, der ikke ved, at det er det, man gør. Hvis du har business, har firma, en forretning eller noget, så laver du en handleplan. Måske laver du en handleplan, men det gør det langt de fleste, i hvert fald i dag i 2024. Du laver sikkert også budget, måske mest fordi banken beder dig om det. Men du kigger ind i, hvad er det for en type af forretning, jeg har. Og med et budget, der tænker du jo, eller sætter på papir, hvad kunne du tænke dig at tjene? Hvad vil du acceptere af udgifter? Og i din handleplan, der står noget omkring, hvordan når du frem til målet. Hvis du ikke har business, altså en forretning eller erhverv på nogen måde,
Så kan det være, at du gør det omkring din private økonomi, eller det kan være, at I gør det i familien. Det er blevet meget populært i dag, det der ligesom at kigge frem og sige, hvordan kan vi hjælpe til at bevare miljøet, eller forbedre ting i miljøet, og så kan man lave sig en strategi i familien omkring, jamen, hvor meget tøj skal man købe, hvad smider vi ud, hvad gør vi, bruger vi genbrug, eller hvad gør vi? Det er fuldstændig det samme. Og når man laver det, så er I faktisk i gang med at manifestere. Så kan vi jo gøre det på forskellige områder. Vi gør det også med vores sport. Nu har jeg reddet det i mange, mange år, og er tidligere konkurrencerytter, fra jeg var ung, skal vi sige det sådan. Men der lavede jeg jo også en målsætning for året. Hvad er det for en type af stævner, jeg vil til? Hvad er det for nogle klasser, jeg gerne vil ride? Hvad kan min hest magte? Hvad kan jeg magte? Hvor meget undervisning skal jeg have? Og sådan lavede jeg jo en plan for året. Så når jeg manifesterede mange førstepladser, hvilket jeg gjorde, så var det fordi, jeg lavede mig en handleplan og et budget, som matchede min følelse, min træningsindsats, min glæde for sporten, min energi. Og så sker der altså nogle positive ting omkring os. Og så blev jeg voksen, og jeg blev meget voksen. Så voksen, så jeg havde en stor gæld. Jeg røg ud i en skilsmisse, hvilket jeg selv valgte. Så det er ikke noget med at have medlidenhed med det. Det har lært mig rigtig meget. Men jeg røg ud i store økonomiske konsekvenser. Og jeg fik stress, og så lå jeg der på min sofa, når der skulle betales regninger, for jeg besvimede ganske simpelt hver gang for jeg var nødt til at vælge, hvilke regninger skulle jeg betale. Meget ubehagelig situation, kan jeg godt fortælle jer nogle ting om. Jeg havde en rigtig god veninde, som kom og hjalp mig, så hun satte sig ved computeren, jeg lagde mig på sofaen, og så sad hun og ventede på, at jeg blev klar nok til kasketten og fortælle hende, om det var faktura A eller B, hun skulle betale i dag. Og det er jeg jo glad for, at hun havde den tillid og den tid og den, skal vi sige, kærlighed til mig, at hun gjorde det. Da jeg lå der, så var jeg rimelig konkursplaget, kan vi sige det sådan. Det var i hvert fald det, jeg kiggede ind i. Og så tænkte jeg har ikke nogen kræfter. Jeg ligger her. Hvad skal jeg gøre? Jeg må prøve at tænke på det bedste, der kan ske. Hvad er det bedste, der kan ske? Det bedste, der kunne ske for mig, det var, at mine børn kunne beholde sit hjem, fordi det havde jeg lovet dem, dengang jeg blev skilt, at vi skulle blive boende der, indtil de ligesom selv flyttede fra Reden. Så satte jeg en dato, den 30. marts, tror jeg det var. Der skulle jeg vide, hvordan kommer jeg videre. Og så lå jeg egentlig bare der og lå. Og prøvede bare lige at få hverdagen til at hænge sammen, så mine børn fik noget mad, og mine dyr fik noget mad, og jeg selv fik noget mad. Den 30. marts satte jeg mig op ved mit skrivebord og tænkte, så er det deadline. Jeg ved, hvad der skal ske. Og jeg sad længe og kiggede. Det kommer der ikke til at ske noget af. Så kom der en tanke. Jeg går i postkassen og kigger, fordi det var sådan noget, jeg altid havde gjort, at hvis der var noget, der ikke rigtig virkede for mig, så gik jeg i postkassen. Og i postkassen lå der et brev fra kommunen. Jeg havde tidligere haft nogle plejebørn, og det var opsigelse på et plejebarn, som jeg havde haft, men som jeg ikke længere havde. Så jeg ringer til kommunen og siger, jeg har modtaget det her brev. Og vi havde en længere snak, og inden jeg lagde røret på, så havde jeg simpelthen sagt ja til at blive akut plejemor. Jeg havde derfor inden set, hvilket beløb jeg skulle skaffe om måneden for at kunne blive boende i mit hus. Og det kom til at passe fint. Ikke at tingene kom lige med det samme, men lige så stille i løbet af de næste 4-5 måneder, så
kunne jeg begynde at indhente noget af det forsømte. Der kom nogle akut plejebørn ind, og jeg havde tilvalgt det ved arbejdet, som jeg var god til, som jeg godt kunne lide, og jeg havde valgt resten fra. Og sådan kan jeg fortælle rigtig mange ting. Jeg har manifesteret en bil, og jeg har manifesteret en hest, og jeg har manifesteret mange ting. Jeg har helt sikkert også selv manifesteret min skilsmisse, fordi du skal arbejde positivt og kærligt for det, du gerne vil beholde. Og det var jeg ikke dygtig nok til. Og ja, det har mine børn og børnenes far så betalt for. Men jeg vil lige sige, at når man er gift, så er man også 2 om tingene, og når man er en familie, så er man også flere om tingene. Men jeg har senere tænkt på, hvad var det faktisk, der fik mig til at fokusere på, hvad var det, jeg gerne ville. Og jeg er ikke et sekund i tvivl om, at det, der fik mig til at fokusere, det var kærligheden til mine børn. Det var det, at jeg havde lovet dem, vi bliver boende, og jeg er sådan en, der overholder det, jeg lover. Om jeg så skal løbe solen sort og bløde mine negle, eller rive mine negle til blod, var det, jeg ville sige, så overholder jeg det, jeg har lovet. Og det gjorde jeg. Men jeg kom også til at arbejde rigtig, rigtig, rigtig meget. Og på et tidspunkt, faktisk i 2 år, der arbejdede jeg både nat og dag. Og det betød, at jeg havde 3 vågne nattevagter om ugen, og så arbejdede jeg det, jeg nu havde i løbet af dagen, og de forpligtelser, jeg havde. Og det kan man jo ikke holde til i længden. Men vi skal videre med det her manifestation, fordi det var en måde at manifestere på. Så flytter jeg til Spanien, og så vil min Gud begynde det der økonomiliv og rende efter mig igen. Nu har jeg tænkt, hvad er det, der foregår? Hvad var det, jeg gjorde sidste gang? Nå jo, jeg manifesterede på kærligheden til mine børn. Nu er mine børn voksne, de klarer sig selv. Jeg er rejst ud i verden, jeg klarer mig selv. Altså må jeg have fat i kærligheden til mig selv. Wow, det har været en rejse. Det er nu 7 år siden, jeg flyttede til Spanien, og heldigvis havde jeg penge med herned. Men man tjener ikke så meget i Spanien, og man kan hurtigt komme til at bruge mere, end man tjener hernede, hvis man i hvert fald kommer fra Skandinavien. Så det har fyldt rigtig meget i mig, det her med dels, hvorfor tjener jeg pludselig mindre? Fordi jeg kan jo det samme, som jeg kunne, eller mere til. Hvad er det rent faktisk, jeg ønsker mig? Og hvorfor er det svært at finde kærligheden til sig selv? På et tidspunkt rejste jeg rundt i Spanien uden at have en fast base, for jeg ville gerne finde ud af, hvor jeg skulle bo. Og det ville jeg gerne finde ud af ved, at jeg skulle kunne føle det. Og jeg var ikke i tvivl om, lige pludselig, efter 5-6 måneder, at jeg skulle bo i Balmana Pueblo. Og så skrev jeg en seddel, hvor jeg skrev, hvad er det for en type af lejlighed, jeg gerne ønsker mig. Hvordan skal den se ud? Jeg vil gerne bede om udsigt over havet. Jeg vil gerne bede om udsigt til Malaga, Sierra Nevada. Jeg vil gerne have et soveværelse. Jeg vil gerne have et badeværelse. Jeg vil gerne have et køkken. Det er ikke helt almindeligt i Spanien. Nu er det måske, men det var det ikke. Og min husleje satte jeg til et niveau, hvor jeg tænkte, det vil jeg gerne give. Og alle sagde, det kan du ikke få. Nej, sagde jeg. Watch me. Og så rejste jeg på, jeg tror jeg var en tur i Danmark, og det skulle blive jul, og der sker i hvert fald et eller andet, så jeg står og scroller Facebook. Tydeligvis, fordi jeg ikke gad at lave det, jeg skulle. Men sådan kan det gå. Nå, men lige inden jeg skal rejse til Danmark og holde jul, der popper der et opslag op på i en Facebook-gruppe. Det er bare lejligheden til prisen, siger jeg bare. Jeg reagerede med det samme, for jeg vidste, det var den, jeg skulle have, og det er der, jeg bor. Nu har jeg boet der i snart 3 år. Alle sagde, det kan du ikke få til den pris i Balmana Pueblo. Jo, det kunne jeg så, og jeg er meget, meget taknemmelig over det. Så
sker der igen noget, at jeg faktisk ikke rigtig synes, at det, jeg ønsker mig, kommer til mig. Jeg havde nemlig glemt kærligheden til mig selv. Den skal man holde fast i.